Det næste produkt, som jeg gerne vil præsentere for dem, er en detektor, der er designet til at registrere menneskers bevægelser i udendørs miljø. Den er udviklet i samarbejde med det italienske firma Lins. Dette produkt supplerer sortimentet af udendørs bevægelsesdetektorer, der er kompatible med alle Jabbletron 100 Plus kontrolpaneler. Detektorens design er klassisk, med den optiske del, der indeholder 2 separate PIR-sensorer. Linserne og detektorens polycarbonatus er UV-bestandige. En sabotagekontakt er standard, og kapslingsklassen er IP45. En stor fordel ved detektoren er variationen af detektionsindstillingerne i 2 separate zoner, hvor detektionsafstanden kan justeres mekanisk inden for et bredt område fra 3 til 15 meter. Installationen er også let med hensyn til indstilling af detektionsretningen, hvilket er næsten identisk med JA159P udendørsdetektoren. Detektionsvinklen er 85 grader og kan indstilles i et område på op til 170 grader i forhold til installationsaksen. Detektoren installeres vinkelret i en højde på 1 til 1,2 meter over jorden. Ved hjælp af 4 skruer fastgøres monteringspladen først til den flade monteringsflade, hvorpå frontdækslet derefter fastgøres, og som fastgøres med en låseskrue. Vi tror, at du vil finde denne detektor et interessant alternativ til de eksisterende udendørs detektorer.